Bjørnsmarked. Ja, okay, vi har godt lavet det der. Det er fantastisk. Mål han får scoret. Mohamed Darami sætter nullen på den der. Den suser ind. Det er hans spørgsmål. Har i hvert fald været afgørende for mange af de her punkter, der gør, at blandt andet Rami her kan komme hjem. Darami op i fuld fart igen. Her ligger Andreas Cornelius, skal det være nu. Lægger fra til Lea i stedet. Darami! Det er et skønbrudderi af FC København. Hvor er det flot. Og rollerne er byttet om. Denne her gang. Cornelius gemmer det bold ud til Darami, så mangler Cornelius dog i feltet. Darami, god mulighed. Direkte på Darami, gemmer det bold ind til Lerager! FC København i front i Randers. Målet sat ind af Lukas Lerager. Tak, du udlager i det her, Lyngby. Nej, det gemmer det spil her, Lyngby. Iskold. Og en her takling der op til Darami. Går lige på Darami, en lille finte, og så Rudi Badal.